tre mest brugte velfærdsmodeller er den skandinaviske, den kontinentale og den liberale model. Den skandinaviske model bygger på offentlige sociale ydelser, som er ligeligt fordelt mellem alle. Det betyder en høj skat, som vil føre mange ydelser. Selve modellen bygger på lighed og solidaritet, og den er accepteret så meget i Skandinavien, at selv de liberale partier kører efter den. Den kontinentale model giver kun sociale ydelser til lønmodtagere, og den er finansieret af arbejdsgiverne, som igennem noget lovgivning er tvunget til at betale til et forsikringssystem, som selvfølgelig også medbetales af lønmodtageren. De arbejdsløse bliver støttet af familie og frivillig hjælp, og selv staten har få offentligt ansatte, hvilket også vil betyde, at der er en lav skat i samfundet. Den liberale model kører efter minimalstatprincippet, hvilket betyder, at staten kræver en meget lav skat og helst ikke vil indblandes overhovedet i samfundets økonomi. Men der er dog mulighed for nødhjælp til de ekstra hårdt ramte. Det her vil medføre en lav skat og en stor økonomisk forskel blandt borgerne i samfundet. Den skandinaviske models offentlige ydelser bliver typisk udregnet i bruttoudgifter, hvilket man skulle tro ville være præcist, da de som sagt er offentlige, de her sociale udgifter. Desværre er det upræcist, da de sociale ydelser bliver betragtet som skattepligtige indkomster. I øvrigt så bliver de her bruttoudgifter målt fra bruttoskat, som beregnes uden indirekte skatter og skattefradrag. Den kontinentale model kan selvfølgelig heller ikke beregnes med bruttoudgifter fra det offentlige, da den er betalt af arbejdsgiverne. I det hele taget så er det mere lovgivningen, der støtter borgerne end en reel offentlig ydelse fra staten. I USA skulle man også tro, at bruttoudgifter ville kunne udregne de offentlige ydelser, men den holder heller ikke helt, da mere end 10% af BNP'en bliver brugt til frivillige sociale ydelser. I det hele taget så betyder det, at sociale udgifter som del af BNP eller skattetryk som del af BNP er upræcist. Fordi der skal flere nuancer til at måle velfærdsmodellerne. Der skal fx kigges på, om de sociale ydelser er skattepligtige eller ej, og om der er private udgifter indblandet. I det hele taget så er det den samlede købekraft til privat forbrug, der bliver kigget på. Den skandinaviske model har de fordele og ulemper, at den kører efter det her flexicurity-system, der gør, at det desværre er lettere at blive fyret, hvilket kan gøre dig en smule usikker på, om du får lov til at beholde dit job, når du arbejder der. Til gengæld er det også lettere at få job, så det er en model, der ligesom kører begge veje. Der giver også et mere lige samfund, hvilket vil betyde mindre kriminalitet, men der er mange økonomer, der vil påstå, at et ulige samfund vil lægge an til mere dynamisk vækst. Der er også flere offentlige ydelser, hvilket folk har delt mening om, da mange er utilfredse med den høje skat, mens andre egentlig har det som en præference, da det betyder, at alle er ret godt dækket af staten. Den kontinentale model er finansieret en del af familien for de arbejdsløse. Men det betyder, at hvis du har en hel familie, hvor alle er arbejdsløse, så er du ret dårligt stillet, fordi staten ikke vil hjælpe dig særlig meget. Så skal du satse på frivillige sociale ydelser, hvilket ikke altid er lige godt omfordelt. Arbejdsmarkedet er også mindre fleksibelt, hvilket betyder, at det er en smule sværere at blive fyret, men det er også sværere at blive ansat igen bagefter. Man skal også satse mere som arbejdsgiver, når man ansætter en medarbejder. Den liberale model, den giver mindre lighed, hvilket giver mere økonomisk vækst, men også mere kriminalitet. Og selve sikkerheden for borgerne er også mindre, da der ikke bliver kompenseret, eller da der ikke er sociale ydelser til i en lige så høj grad til de arbejdsløse.